Hey babe. Suck my dick. Okay, sweetheart. Yo dude. Hvad knep siger du? I said shut the fuck up and sit down please. Okay, sid ned dit svin. Thank you, and I will eat some ketchup. Jeg har masser af pommes. What is pommes? Pommes er det, du har i numsen. Pommes, dead, do, har, I, numsen. Kan du ikke dansk, eller hvad? What the fuck are you saying to me? Do you speak Dutch? Uch, hvad fanden fabler du om? Suck my dick, or I fucking kill you. Det er i orden, makker, bare kilo, og hvad snakker du? Polsk? Or du dum. Kan du ikke dansken kartoffel, jeg er 100% dansker, jeg blev flyttet i Danmark. I was roing ud in United States America. Jeg hedder Barack Obama, og sat min piso. Se nu,